Den nye Scenic leveres enten med fjernbetjeningsnøgle, klapnøgle, Renault fjernbetjeningskort eller det håndfri Renault-kort. Når man har det håndfri Renault-kort på sig og nærmer sig den nye Scenic, tændes lyset både udvendigt og indvendigt. Når man forlader bilen, låses dørene og bagklappen automatisk. Det håndfri Renault-korts funktion til fjernaktiverende lyset gør det let at finde bilen. Med det håndfri Renault-kort er der både mulighed for kun at låse bagklappen op og for at lukke elruderne.